Sådan opretter du en salgsordre. Ude i din Navision genvejsmenu ligger der en menu, der hedder ordner. Klik på denne. Op i salgshovedet stiller du dig med din cursor. Trykker F3 for at oprette en ny ordre og pil ned, og automatisk dannes ordrenummeret. Her skal du finde kunden. Klik på pilen, og efter dit kundekort kommer frem, her kan du dobbeltklikke på kundenummeret og trykke enter. Så kommer der oplysninger omkring kunden. Du klikker ja, og din ordre er oprettet med kunden i salgshovedet. Herover kan du vælge, hvilket leveringsdato du ønsker, at kunden skal modtage varen på. Du kan skrive for eksempel den 10. og trykke pilen ned, og automatisk ændrer datoen sig til den 10.11. Her kan du se, hvilken sælger er tilknyttet kunden, og du kan se her, hvem har tastet ordren. Ønsker kunden et ekstern bilagsnummer, kan dette skrives her. Således. Har du informationer, som ekspeditionen skal være opmærksom på, kan du skrive den her. Så er vi klar til at sætte varer ind. Hernede tjekker du, at der står under 20, skal stå varer. Så klikker du hen på varenummer. Og her kan du sige, jamen, hvad er det for en vare, jeg skal have ud til kunden. I det tilfælde her, der vil jeg godt have nogle well done 150 grams bøffer ud. Jeg dobbeltklikker på den, trykker enter og siger, hvad har kunden bestilt? 100 kilo. Derefter sikrer jeg mig, at den pris, der er aftalt, også står her. 55 kroner per kilo. Så er jeg klar til den næste linje. Og igen, tryk på pilen. Så siger jeg, hvad har kunden mere bestilt? I det tilfælde her siger jeg pulled beef for eksempel. Men jeg har jo ikke nogen på lager, kan jeg se. Så kan jeg sige, jamen, hvad har vi så af pulled på lager? Jeg sætter mig i søgebeskrivelsen, skriver pulled. Så kommer der pulled beef af tykkam frem. Hvis jeg klikker på næste, så kommer der pulled pork af nakkefilet. Og der kan jeg se, at jeg har 594,35 kilo på lager. Hvis jeg ønsker at se datorerne på det, jeg har på lager, stiller jeg mig i varelager, taster på pilen, og så kan jeg se, det jeg har stående på den lokation, har holdbarhed til den første i 16.1.2018. Hvornår er det gået på lager? Det kan jeg se her. 3.11. Varenummer. Og så videre. For at komme ud af dette billede, trykker jeg Escape. Jeg vælger så at sige, at jeg vil godt sælge pulled pork af nakkefilet i stedet for. Dobbeltklikker på varenummeret og trykker Enter. Som det kan ses her, fortæller det også her, hvad er der på lager. Lige nu vil jeg sige, at jeg har solgt 50 kilo. Og det er i det tilfælde her, har den ikke nogen salgspris, men jeg kan se her, hvad er det solgt til sidst. I det tilfælde her 69,5. Det vil jeg godt sælge det til igen. Så jeg taster 69,5 og Enter. Så har jeg oprettet en salgsordre med varer, og jeg kan se og har fundet ud af, hvad har jeg på lager.